Action. Og velkommen. Velkommen til Monko TV. Jeg er John, YouTuber og gamer. Og det er klokken 4. Jeg har lige kigget på nyheder på Twitter. Jeg vil lige lave en video, der hedder God Sankt Hans, God Sankt Hans Aften 2020. Så det skal jeg altså lave nu. Nu er klokken altså 4, så jeg har uploadet det her. Så er klokken 4:30. Men jeg holder så Sankt Hans aften hjemme alene. Jeg er jo gået i coronavirus selvisolation, men det er jo ikke kun på grund af coronavirus. Det er også på grund af, at jeg går og afleverer mine penge hver måned. Så jeg alligevel ikke har nogen penge, så går bliver jeg altså hjemme, det er klart. Jeg sad altså ikke hjemme, så havde 10.000 vis af kroner, så kunne jeg nok finde ud af at gå ned og spise en pizza eller eller en anden, der bare sidder og glo hjemme, så det har også noget at gøre med, at jeg afleverer alle mine penge hver måned til regninger og husleje. For eksempel her, til jul skal jeg altså betale 7.000 kroner i afdrag af min online-lån. Så har jeg også restskat på lidt over 500, så er det faktisk 7.500 kroner, jeg skal betale her. Først i det er udover min husleje, det er udover, jeg har også en bredbåndsregning på næsten 1.000 kroner. Så det er udover mine normale regninger, skal jeg betale 7.500 kroner ud af en førtidspension. Og så har jeg altså ikke særlig mange penge tilbage, så det er altså lidt utroligt, at jeg kan betale så mange penge, kan man så sige. Det er klart, hvis jeg havde de 7.500 ekstra, nu, jamen, så sad jeg jo nok bare hjemme altid, så kunne jeg jo gå i byen eller et eller andet, tage et andet sted hen og sidde og drikke nogle fadøl. Men det gør jo så bare næste år. Så nej, jeg har ikke tænkt mig at blive siddende hjemme resten af livet her. Det er bare sådan lidt træls, jeg har haft en jeg havde en lang træls vinter. Jeg sad kloget her alene hele vinteren. Og så kom der det der coronavirus i januar og februar. Danmark lukkede ned i marts, og det udviklede sig så ikke til det der skrækscenarie med hele sundhedsvæsenet brød sammen med 10.000 vis af smittede og indlagt det hele. Men det er jo det, der er ved at ske nogle steder i verden. Er det jo ved at gå den vej. Så danske grænser åbner og er åbnet nu til Tyskland, og danske grænser åbner endnu mere om uges tid den 27. juni. Er begynder danskerne at rejse til Sydeuropa igen, Grækenland og Spanien og alt muligt. Og Italien også, og der er så flere hundrede gange mere, og i februar i marts, der var altså kun få hundrede smittet. I starten af marts var der kun få 100 smittede i Frankrig og Tyskland og sådan nogle ting. Så der er jo så 100 gange mere. Der er jo så 300.000 smittede nu, plus det er jo tal kan jo være 50-100 gange det, man kalder mørktal. Og det stiger og stiger og stiger bare. Det går altså ikke den anden vej, der bliver så flere og flere smittede. Så der kommer flere og flere, og så er der coronavirus over det hele. Så det er jo lige meget, hvor man er nu. Der er 100 mennesker til stede, jamen så er der 1-2 af dem, som har coronavirus. Og som også sætter sig alle mulige steder på bænker og går og løber rundt og is og øl og rører ved alting. Dørhåndtag, busser, tog, der er så overalt. Så det er også noget at gøre. Men nu lige, jeg har ikke nogen penge, ved du hvad, lad os da bare så glem den sommer her, og for mig i hvert fald. Men for jer, der har et normalt liv derude, som har penge, og skal selvfølgelig ikke sidde alene hjemme i en lejlighed sådan en dag. I skal selvfølgelig tage på café og gå ud. Så hvis man bor alene som mig og har penge, skal man selvfølgelig tage på en café et eller andet sted, som man bor i en by, gå ud og spise. Brug på 100 kroner og få noget at spise. Køb en flaske hvidvin og sætte sig ned på en strand eller sådan noget. Drik en flaske vin. Og du skal ikke lige overkende en flaske, men så tage et par øl med og en flaske hvidvin. Og nogle glas, og en gin og tonic, og et par tonicvand, som er der godt for at tage en rygsæk med og fylde lidt op. Så er man der godt forsyner. Det skal jeg ikke, så
men det er også derfor, jeg skal have fat i en sejlbåd, lille sejlbåd på et tidspunkt. Det er også mere bare for at have et sted og sidde og hygge. Det er ikke altid bare for at sejle. Det er også bare dejligt at kan forlade sin lejlighed og have et sted at sidde ned på sin båd og sove på den. Og der er jo normale toiletter og alt muligt. Så kan man jo, hvis båden ligger i København, så kan man jo bare sejle til Hellerup Havn eller en anden havn. Så er det som om, man er kommet lidt afsted. Sejler op til Skovs Hovedhavn eller Vedbæk Havn eller et andet sted lidt op nord, så er man der kommet lidt væk fra København. Så yes, Mikael, en rigtig god som hans aften. Jeg vil se videre for Netflix. Det er bare, jeg popper nok nogle popcorn. Men jeg kigger nok noget tv. Så der er måske noget Sankt Hans bog i sang. Det ved jeg ikke, om jeg gider, men nu er det Sankt Hans aften en gang om året, så jeg overlever nok at lige kigge på Danmarks Radio en times tid. Jeg ser ikke så meget Danmarks Radio nu. Det er mere sådan nogle mærkelige gamle engelske krimifilm, og ham der bunderøven der, de sender ligesom Søren Ryge, de tænker sig at sende ham de næste 50 år. Og ham der bunderøven, det er ham, der har et eller andet hus i Jylland, så går han går ind, så han har sin egen YouTube-kanal, i stedet for at bruge Danmarks Radio som hans YouTube-kanal. Yes, nu skal vi sidde og kigge på ham de næste 50 år i Danmark, ligesom ham Søren Ryge har rundt der med hans åndssvage hus og hans husdyr og alt muligt der. Yes. Men det var ikke nogen video om det. Jeg har ikke noget mod bunderøven, men der kan jo lige så godt lave en YouTube-kanal. Så kunne han jo lave hans video der. Kunne han lave en YouTube-kanal, der hedder Bunderøven, i stedet for Danmarks Radio. Du skal bruge flere hundrede millioner på at lave videoer med ham de næste 50 år. Yes, giv han en god søndags aften. Jeg vender stærkt tilbage næste år. Og ellers så må jeg komme ud af min lejlighed til næste forår. Eller til efteråret, når jeg har nogle flere penge. Så længe jeg ikke har nogen penge, så gider jeg altså ikke noget. Og sådan har jeg altid været. Når jeg ikke har nogen penge, så bliver jeg altså hjemme. Har jeg mange penge, så tager jeg ud. Så går jeg på værtshus, går på café, jeg tager taxa og sådan ting. Så der ikke er nogen penge igen, så bliver jeg bare hjemme igen, til jeg har nogle flere penge. Så jeg har ikke tænkt mig at tage byen uden penge. Så nu har jeg ikke nogen penge. Nu har jeg ikke haft nogen penge 5 år rigtigt. Jo, jeg har haft nogen, men de forsvinder bare. De gør det. Så det må vi se på. Det er heller ikke så svært at få mine penge til at forsvinde. Jeg har ikke de få 1000 kroner, jeg har ekstra. Det er ikke noget problem. Men kan I have en god Sankt Hans aften. Og kan I hygge jer? Jeg vil have en film færdig fra i går. Det vil jeg så færdig her. Så vil jeg lave nogle popcorn. Yes. Godt.